Hej igen, og velkommen til endnu en videoblog. Det blev en tirsdag, og som jeg skrev i går, så vil jeg prøve at se efter, om jeg kunne få lavet en lille blog i dag. I dag vil jeg snakke en lille smule om selve træningen, og en lille smule om, hvordan det forløber, og hvordan det ligesom er bygget op. Jeg vil snakke en lille smule omkring diæten igen, og omkring hvordan vi spiser herhjemme, og hvordan vi ligesom prøver. Men først en lille opdatering på weekenden også. Det havde jeg også lovet jer, og i stedet for at skrive den, så kan jeg give den her. Weekenden forløb fint. Der blev trænet, men der blev ikke trænet ret meget. Vi var begge to simpelthen så ømme, og i særdeleshed mig. Og derfor uden ved, jamen så, som jeg også har skrevet tidligere, så ønsker jeg ikke at være fanatisk med det her træning her, og det kommer jeg heller ikke til at være. Så i weekenden, vi spiste vores 300 gram grønt hver, men vi fik også rødvin til, og vi fik også lov til at spise noget ordentligt, og fredag fik vi rent faktisk endda sushi. Selvom det er sundt, så er det jo bestemt ikke i henhold til planen, men tanken er, at vi vil ikke være fanatiske med det her. Vi vil også have lov til at leve livet og få vores rødvin. Vi nyder at få et glas rødvin, når vi er sammen i weekenden. Men ellers, jamen, så startede vi op igen mandag, og var klar igen, og det var jo så i går, og som jeg skrev, jamen, det var altså hårdt. Masser af hop igen og det hele. For at give en forklaring på, hvordan det her det kører, så kan man forestille sig, at hvis vi snakker almindelig interval, som vi her i Danmark er vant til, så kører man et interval, hvor man kører en jævn ydeevne, og så spiker man op og kører høj ydeevne i en kortere periode, og så ned og kører middel igen. Det her det er sådan set vendt helt på hovedet i stedet for. Så i 3 minutter kører du max ydeevne, så får du 30 sekunders pause, og så kører du max ydeevne igen. Så derfor er det voldsomt hårdt i forhold til normal intervaltræning, som vi ellers kender til det. Det er jo sådan lige kort, hvordan det er bygget op, i hvert fald med at vi kører max ydeevne, og så korte intervaller, hvor man kan lige få luften igen og få pulsen bare en lille smule ned. Det kører normalvis i cirka 3 minutters hård fysisk træning, og så 30 sekunders pause, og så 3 minutter igen. Hvad er det så for nogle øvelser? Jamen, lige pt. Er der kørt mest på mave. Det er faktisk i mave, fordi maven det er i forhold til, at du skal stramme op, når det er sådan, du skal lave forskellige hop og stå i squat og sådan noget, og også når du skal ned og lave det, de kalder plank. Det, de kalder plank, det er ligesom at stå, som man vil gøre, når man tager en armbøjning. Der kører de også mave der ved at stå i plank, ligesom du vil tage en armbøjning, og så kører du så hver knæ op til albuen, skiftevis den ene side og så den anden side. Og så bliver man så ved i cirka 1 minut. Så skal man løbe, mens man stadigvæk står i den her plankat. Det lyder helt åndssvagt, det ved jeg godt, men det fungerer faktisk rigtig godt. Der løber du så, tæller ned, du tager 8 skridt, så tager du 4 armbøjninger, og så tager du igen og kører 1 minut, hvor du træner ren mave, så løber du igen, og så 4 armbøjninger. Og det gør man så i alt jeg tror det er lidt over 3 minutter. Igen, jamen, jeg lovede også, eller som jeg også skrev i går, jamen, jeg er nødt til at skal sætte nogle mål på, fordi jeg må sgu indrømme, den her weekend her har været, det var hårdt at komme i gang igen, og jeg havde faktisk allermest lyst til at droppe det hele, fordi og så tænker jeg garanteret, som jeg også selv tænkte, hold kæft, det er for dårligt, mand. Du har selv startet op på det her, så må du fandme også fuldføre. Og det er også fuldstændig rigtigt, og det kommer jeg også til at gøre. Men jeg må godt nok indrømme, jeg vil ønske, jeg havde været i en meget bedre form,
inden jeg gik i gang med det her, inden jeg havde proklameret omkring det på Facebook, fy for satan, det er hårdt. Jeg har ikke prøvet endnu at kunne køre et helt træningsplads. Hvad kan man sige, hvad sammensætningen af de forskellige øvelser kører man gerne 3 gange, hvor man kører dem hurtigere. Og det har jeg ikke prøvet nu at kunne gennemføre. Jeg har simpelthen hverken luft til det, jeg har heller ikke benkræfter til det, eller noget som helst. Jeg synes ellers bestemt ikke, at jeg har hverken små ben, eller ingen muskler i mine ben, men lige nu, der er det lige før, man føler sig svag. Det kan sgu også godt ske, er det. Men i hvert fald, jamen, jeg er ikke jeg har ikke skrevet op endnu, hvad mit mål er med det her, men jeg har i hvert fald gjort op med mig selv, jamen, jeg ligger nu, jeg vejede mig i går aftes, jeg ved godt, det er ikke det rigtige tidspunkt at gøre det på, men der vejede jeg mig igen, der vejede jeg 89,3, og mit ønske er i hvert fald, at jeg skal ned på 84, jeg skal ned på 84 kilo, og den ved jeg, at den er der, så det er i hvert fald en af mine mål. Resten skal jeg selvfølgelig nok lige komme med til her. Jeg gjorde det i går, der optog jeg lige et par enkelte små klip omkring min morgenmad og min middagsmad, sådan så jeg ligesom lige kunne se, hvad er det jeg spiser, og hvordan er det ligesom ser ud det hele. Dem smider jeg lige på nu her, og så kan I få dem bare lige kort sådan. Det er så morgenmaden, cirka 30 gram havregryn og et dejligt grønt æble. Ja, det er ikke meget, men det holder den gående, og så får jeg et æble mere som snack i løbet af formiddagen. Hej igen. Det her, det er så middagsmaden. Der er lige godt, fordi det er sgu ikke til at få det helt målt af præcis, men 300 gram grønt, og så er der 60 gram brød, og så er der cirka 70 gram kød. Det er så middagsmaden, så I kan godt se, at det er en større portion at komme igennem. Men det er jo sådan lige for at give et lille indblik i, hvad morgenmad, formiddagssnacken og middagsmaden kommer til at stå på, og så her i eftermiddag, der regner jeg med, der spiser jeg en kiwi midt på eftermiddagen, sådan så jeg også har fået eftermiddagen. Det var bare lige lidt. Vi snakkes. Hej alle sammen. Ja, og velkommen tilbage igen så fra breaket med min morgenmad og min middagsmad. Jeg håber, at det kan sådan lige vise lidt om, at selvom det ikke lyder af meget, så er det rent faktisk voldsomt meget mad at skal spise. Forestil jer, at jeg skal så spise det samme igen om aftenen, som jeg har fået til middagsmad, som I lige har set. Og det kan jo så selvfølgelig være stegte grøntsager, det kan være alverdens forskellige måder, man kobler det sammen på. Det kan også bare være en salat med forskellige ting i. Men det er i hvert fald aftensmaden, og så skal jeg selvfølgelig have et sted mellem 170 og 200 gram kød. Det kan være kogt fisk, det kan være kylling, det kan være kalkun, det kan også være svinekød, det skal bare være meget magert svinekød. Det kan selvfølgelig også være oksekød. Men det var en kort en for den her gang. Kort, jeg kan se, at det er allerede 7 minutter og 30 sekunder, så helt kort har det ikke været, og undskyld for det. Jeg håber, I alle sammen I hænger på. Endelig, jamen, der er nogle enkelte, der har spurgt mig efter, om man må sprede det her, om nu jeg ikke har gjort dem offentlige. Og jeg overvejer lidt, om jeg skal gøre dem offentlige, og det kunne I jo så eventuelt efterlade en kommentar med, om jeg skal lave de her videoer her offentlige, så det ikke kun er mine venner, der kan se dem og dele dem. Lad mig høre, hvad I siger til det. Vi ses. Tryk synes godt om, spred ordet, giv mig lidt feedback på, hvordan I selv følger med, og om det kan motivere bare nogle enkelte af jer. Vi ses alle sammen. Ha' det rigtig godt. Hej hej. Og ups, jeg glemte lige at sige noget. Keep smiling. Hej.